Vi er tilbage i lækkerhedsrummet, Bebe, som man kan se. Så er vi tilbage, Bebe, og det betyder, at vi skal lige lave en prediction. Vi laver den dagen før, så vi ligesom får ro på, ikke? Og der er ligesom ikke så meget andet at snakke om i dag. Ikke andet end, at jamen, Champions League er jo aflyst, og det er jo noget værre pis, jo, ikke? Det er på grund af, at dronningen døde, ikke? Og vi kan godt lige tage den hurtigt. Altså, jeg synes, at som jeg har sagt før, jeg har sagt det et par gange, men jeg kan også sige det igen, synes jeg, at det er i orden, at synes jeg, at det er okay, at det hedder det, at Champions League er aflyst på grund af, at dronning Elisabeth, hun er død. Elisabeth, hun er død. Altså, jeg synes, at det show must go on. Jeg synes, at selvom at vi dør og så videre, jamen, der får det dør hver dag, og selvfølgelig er hun mere kendt end de andre, hun er mere vigtig for englænderne og så videre. Men jeg synes, at the show must go on, ikke? Og det har været en fin måde at hylde hende på med serveben og Ibn Ur stilhed eller klapsalve, eller hvordan fanden man gør det. Jeg synes, det havde været fint, hvis kampen blev spillet. Men nu er det sådan, og så må vi forholde os til det. Men jeg synes, at man skal spille kampen lige meget hvad. Men det der er krig i landet, så synes jeg, at man spiller kampen. Simpelthen. Man spiller, livet går simpelthen videre, ligesom når der er en idiot ude i Fieldstad, som er helt vanvittig, dræber folk. Jamen, så the show must go on. Folk går på arbejde næste dag. Du ved, folk på deres børn i børnehaven næste dag. The show must go on. Ikke selvom at det er alt er lort, du ved, så kan man fortsætte, ikke? Så ja, det er min holdning til det, men udover det, så er det stille og roligt. Der er ikke noget, jeg er ikke oppe at støde, jeg er sådan set fucking træt. Jeg har sovet cirka 7 timer, jeg har sovet, og det har jeg lige brug for. Fuck, må jeg smadre, babbe. Men det er ligegyldigt, ikke? Så ja, det er min holdning til det, men det er ikke en rigtig weekend uden Premier League. Og du ved, nu interesserer vi os selvfølgelig også for andet fodbold, men Premier League, det er ligesom det, vi ser, det er, vi følger med. Jeg er en United-fan gennem 31 år, ikke? Så jeg er ligesom, det er ligesom der, hvor vi er, ikke? Vi er Premier League, vi er ikke, så ikke frem til en realkamp, du ved. Vel, hvis man er realfan, så er det selvfølgelig fint nok, men det er vi jo ikke, vel? Prediction Champions League i morgen, og lad os se, hvilken kamp vi ser. Det har jeg ved allerede, vi snakker lige om det i morgen. Så er der Ajax mod Liverpool, hvor Liverpool skal tilbage på sporet efter, lad os bare sige, hjernebødningen mod Napoli 4-1. Det var for meget. Man kan godt tage 1-0, man kan godt tage 2-0, men Liverpool er meget større end Napoli i PT, så det er skidt for Liverpool, men det er den tendens, vi har set for Liverpool i mange kampe. Det er ikke det samme Liverpool-hold. Mané, deres bedste spiller, kan vi jo godt erkende. Deres vigtige spiller, det var nok Mané, jo, kan vi jo se. Jo. Sarri er det gode nok, Luis Diaz er det gode nok, jo, men Firmino har også været inde og været okay, men det er ikke det samme Liverpool-hold som sidste år. Det var det ikke. Jeg ser også hele sidste år, at de overpræsterede, og at sige, at det var klart bedre. Det synes jeg også, vi ser nu. Så er der bare Leverkusen mod Atletico. Liverpool skal selvfølgelig tilbage på sporet, hvis de kan. Ikke? Hvis Liverpool går ud i Europa, så er det for sindssygt. Bare Leverkusen mod Atletico, og det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige til. Det bliver meget spændende. Den her gruppe er lidt kedelig, så det er, hvad det er. Ikke? Og så Porto mod Brygge. Vi håber, at vores gode ven Andreas Skovsen scorer et par baser. Inter skal smadre Victoria Pladsen, som er det er et ærgerligt hold her, kan man sige. De er allerede sikre på fjerdepladsen. Du ved, når man kigger på det her, der er ikke nogen chance. Der er ikke nogen chance for at de ikke bliver fire. Den er stensikker. Så ja, det er farvel til Victoria Pladsen. Og så er der mainkampen, vi skal se i aften, mine damer og herrer, Bayer mod Barca. Og det er jo et nyt Barca hold vi kigger på her. Det er et nyt Barca-hold, de spiller godt i liga, de scorer mål, de har jo købt Bayerns angriber Lewandowski. Prøv at tænke på Lewandowski, i stedet for at være i Bayern Dortmund. Prøv at tænke på, at han har været i Barca de sidste 12 år. Prøv at overveje det, hvor mange måneder så har scoret. Så har han været nummer 2 på all-time Barca-topscore-liste efter Messi. Ikke? Så det er rigtig ærgerligt. Jeg tror også, hvis han kigger tilbage på karrieren, tror også, han fortryder, at han ikke nåede før. I hvert fald 5 år før havde skiftet til Barca. Du kunne også se Lewandowski, når han skifter klub, jamen så er der jo kun én mulighed. Det var jo Barca eller Real for ham, og det var i Barca, de havde mulighed, du ved, for en angriber. Så du ved, der er jo kun én mulighed for Lewandowski. Det er jo ikke, fordi han skal til England, jo. Det er jo ikke et skridt op, jo. Hvis du skifter til Barca, så er det et skridt op klubmæssigt for Bayern, jo. Det er det kun det, du kan se det, du ved, ikke? Når vi altid snakker om Real og Barca, det er de to største. Ja, men det kan du se, når folk skifter, jo. Så også, hvordan der var mange spillere i sommer, kunne det ikke Rafinha, som vælger Chelsea fra, fordi Chelsea, finere klub, men Barca er bare, det er bare meget større, ikke? Nå, du tror, jeg skal lade den op, den her, og det, sådan der. Nå,
Huskris prediction på hovedkampen. Barca mod Bayern. Skriv den, baby, for helvede. Nej, skriv det. Skriv prediction. Jeg siger, at det bliver. Nu, jeg siger noget lige nu. Og jeg siger, at det bliver 2-2. Fuck it. 2-2. Vi kører med den head-to-head. Der kigger på det. 3-0 Bayern. 3-0. 8-2 har vi selvfølgelig. 3-2. 3-0. 2-0. Jeg tror det var Messi, tror jeg. Der burde jeg tænke røg på røven. Og så videre. Okay, Barca. Okay, shit, man. Ja, okay. Jeg siger 2-2. Jeg siger 2-2. Altså, jeg kan garantere mål her. Jeg siger 2-2. Jeg håber bare på fucking gas. Ikke? Jeg håber ikke, at... jeg håber... Jamen, altså, jeg tror også, Barca kan noget nu. Det er den Barca-hold, og... jeg siger 2-2. Jeg håber, at Bayern og Barca går ud fra gruppen. Eller... For jeg tror ikke, Inter kan alligevel. Jeg håber Barca går ud fra gruppen. Inter, det Inter og Bayern, det er whatever, ikke? Jeg siger 2-2. Skriv jeres prediction. Og så er det den tidlige kamp. Vi siger jo to kampe i morgen. Vi laver ikke en prediction på Sporting Tottenham, med mindre jeg laver den i morgen. Hvem ved? Det kan da godt være. Det kan da godt være. Hvem ved? Vi skal lave en fodboldvideo om dagen. Nu har de set noget, ikke? Sporting Tottenham. Det er jo ikke det, jo. Tottenham er den første kamp, ikke? Og det er... I en nem gruppe for Tottenham, det her, jeg kunne for, hvis Tottenham ikke blev et eller andet gruppe, så er det sådan set pinligt, ikke? Der er mange, der snakkede om, at Frankfurt var gode, og det tror jeg, fordi at, eller den her Champions League prediction, fordi at de har Jesper Lindstrøm, derfor synes de så, at Frankfurt er gode, ikke? Det er nok en klassik, ikke? Så ja, sådan ser det ud. På programmet, der har vi, mine damer og herrer, to watch-alongs i morgen. Vi starter med Sporting mod Tottenham, som kom ind her på streamen. Sådan klokken 18.30-agtigt, et eller andet. Kom ind på streamen, vi kører dobbelt watch-along, baby. Nu har vi jo ikke fået watch-along i weekenden, hvor Premier League var afløst. Jeg ved sådan set ikke, om der havde været watch-along alligevel. Jeg var farmand i weekenden, sammen med min babbe, der var, ikke? Så ja. Kom ind på streamen og hygge. Der kommer dobbelt op. Vi starter med Sporting mod Tottenham, hvor vi hygger med chatten. Og så det helt store brag. Bayern mod Barca kl. 21.00. Så kom ind på streamen. Husk at like denne video. Skriv jeres prediction. Jeg siger 2-2 mellem Bayern og Barca. Dobbelt op på watch along. Og så dagen efter, så er der watch along på FCK mod Sevilla. Jeg tror, det er det eneste. Den tidlige kamp, Milan mod Zagreb og Shakhtar Donetsk mod Celtic, de er ikke kampe, vi kunne ikke der watch along på lige umiddelbart. Du kunne godt se Milan mod Dinamo Zagreb, men jeg synes, at vi varmer op til den. Jeg synes, at vi bare ser den helt store missekat, som hedder FCK mod Sevilla. Og hvis der ikke var FCK mod Sevilla, hvilken kamp vil jeg så se? Nu ser vi den, fordi I kan godt lide FCK og så videre. Det er meget sjovt, ikke? City mod Dortmund vil jeg nok ikke se. Jeg synes ikke, der er nogen fed kamp her. Jeg synes faktisk ikke, der er nogen fed kamp. Det må jeg sige. Så den fedeste kamp her, det er FCK Sevilla, fordi at, det er så sjældent, at det danske hold med i Champions League, mine damer og herrer. Ikke? Så ja, watch along på FCK Sevilla, laver vi selvfølgelig også en prediction på, baby. Ikke? Goddags, vi fucking er her, ikke? Og så er der torsdag. Vi kan godt lave en prediction på Uniteds kamp mod Sheriff og så videre, men... Jeg kommer ikke til at se kampen, det gør jeg ikke, vel? Og så skal vi se, om kampene bliver spillet. Det synes jeg, om kampene her bliver spillet. Wolverhampton mod City, og så er der noget, jeg ved ikke lige, nogen kamp, der ikke bliver spillet her. Brighton, jeg ved ikke, hvorfor den ikke bliver spillet. Og så United mod Leeds, også ud som om, den bliver spillet lige nu. Og det kunne være vigtigt jo, hvis United kunne vinde den kamp. For prøv lige at se på stedet, United er altså 3 point fra toppen. De har altså tabt de to første kampe, men alligevel kun 3 point fra toppen. Det er altså... fandme lækker. United er tilbage på sporet. Hvis United kan vinde over Leeds, hvilket man må gå ud fra United favoritter, ja, men så er de jo, så kan de jo godt ligge i top 4 nu, og det kan de godt ligge i top 4 jo, ikke? Så United skal fortsætte stigen. Det kunne være fandme vanvittigt, ikke? Så ja, der er masser af fodbold til frem til. Jeg ved ikke, om der kommer watch-along i weekend. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og råber. Jeg ved ikke, om der kommer watch-along i weekend. Jeg kommer an på min skattebase. Du ved, det er jo sådan, det er. Jeg vil jo gerne lave content og streame hele tiden og så videre, ikke? Vil jeg gerne gøre, men jeg kan altså ikke få det til at hænge sammen med min baby. Så nogle dage, så fucking er vi der i dag, for eksempel, så er der stream hele dagen, der ved ikke, bup. Og så er nogle dage, hvor der er noget stream, ikke? Så ja, sådan er det, når man er farmand, baby, det er worth it, ikke? Og så er vi lige om lidt, du ved, så efter weekendens kampe, du ved, så er det mandag, så kan du sige, hvad er det for noget her, hvad sker der? Og så er vi altså over, mine damer og herrer, den 21. så er der Nations League, Skotland-Ukraine,
Jeg tror ikke, der er watch along her. Det kan vi lige finde ud af. Det kan godt være, der er det, for jeg skal lige ændre mit program, fordi at vi skal selvfølgelig watch along. Det lover jeg. Torsdag, det er ikke rigtig en... det er ikke rigtig en, det er ikke rigtig en, hvad hedder det, en streamdag, men det bliver det. Det ved, så prøver jeg tiden med min datter og kone anderledes. Fordi vi skal selvfølgelig her den 22. her om 10 dage, skal selvfølgelig watch along på Danmark og Kroatien. Det er selvfølgelig pisse vigtigt, ikke? Hvor vi skal se, om Danmark de ligger jo i gruppen. En uge går her med Kroatien er jo pissehamrende varmt. En uge går her med Kroatien, så er der altså muffegris, ikke? Nu skal Danmark ikke tabe den. Hvis Danmark taber den, så kan vi ikke selv afgøre det. Danmark skal mod Frankrig den sidste kamp. Og vi skal altså, Final Four, fordi hvis VM går i vasken, så er der altså Final Four i Nations League at se frem til i marts måned næste år. Det kunne være pissehamrende varmt, ikke? Så ja, der er selvfølgelig watch along her på Danmark Kroatien, og så er der nok også watch along her på England, Italien, må ikke der er det. Synes jeg kunne være varmt nok at se. Og så må ikke også der er watch along på Tjekkiet, Portugal. Den tager vi over Spanien. Switzerland over Spanien, Schweiz. 100%, ikke? Vi skal se, om hun er, han kan noget. Og så søndag, mine damer og herrer, søndag den 25. Danmark mod Frankrig, watch along selvfølgelig. Og så er der her England, Tyskland den 26. Men det er ikke sikkert, der er watch along den 26. fordi at FIFA kommer ud den 26. klokken den 26. er der FIFA, kommer FIFA ud klokken 00 om aftenen, med mindre det før. Så jeg går ud fra, at vi godt kan lade det watch along her, men vi skal lige holde øje med inden med FIFA, fordi FIFA er 14 dage tilbage, til det kommer ud. Ikke? Så ja, skriv jeres prediction på Barca mod Bayern. Jeg siger 2-2. Der er meget til frem til på kanalen. Der er watch along, der har været Champions League, der har vi 2 dage med 3 kampe, og så kommer der snart Nations League, og så man lægger sig op over gamekanalen, så gør man det forkert, fordi FIFA kommer, og jeg skal bruge 60.000 kroner på FIFA 23, mine damer og herrer. Der er meget til frem til, gode, der skal huske at like videoen, og så ses vi til 2 watch-alongs i dag. Så i morgen, men det er i dag. Forstår du, mener? Ses bedre. Hej, skrøs på det, jeg siger 2-2.